Vores ene aktivitet er bingo. Artikel 24 i børnekonventionen giver alle børn ret til at have fysisk og mental sundhed. Det er vigtigt, især nu under corona, hvor der er mange restriktioner, og vi ikke har så god kontakt til vores klassekammerater, fritidsaktivitetsvenner, familie eller andre. Det går ud over vores psykiske trivsel. Derfor vil vi i det nationale rettighedsråd anbefale alle jer børn og unge til at hjælpe hinanden med det. Vi har lavet den her aktivitet som hjælp til at komme i gang igen. Baggrunden for vores anbefaling er, at motivationen blandt os skoleelever til onlineundervisningen er faldet, og at sammenholdet og fællesskabet i klassen er blevet mindre, da vi ikke har haft den samme nærhed med hinanden. Derfor mener vi, at denne aktive aktivitet vil kunne bringe os børn og unge tættere sammen. Formålet med den her aktivitet er at styrke klassens sammenhold, bringe motivationen tilbage, genskabe det fællesskab, der var før corona, og få nogle samtaleemner, så vi elever kan hjælpe hinanden med en bedre trivsel. Materialer til bingopladen. Når eleverne laver bingopladen, er det vigtigt, at de har papir og blyant eller andre remedier til at udføre opgaven på bingopladen. Man kan både lave den her aktivitet online eller med fysisk fremmøde. Vi opfordrer alle elever til selv at lave deres opgave til bingopladen. Men I kan selvfølgelig også kigge længere ned på siden, hvor der ligger eksempler på bingopladen. Online kan eleverne komme med idéer til, hvilke aktiviteter der skal stå på bingopladen. Derefter stemmer eleverne om de bedste idéer, og så vil en lærer eller eventuelt en gruppe elever lave en bingoplade med de valgte idéer. Alle elever får tildelt den samme bingoplade og beslutter, hvor lang tid der er til at udfylde bingopladen. Det kan f.eks. være en dag eller en uge, alt efter hvor store målene er. Efter den givne tid samles eleverne og finder ud af, hvem der har fået bingo. Hvis nogen har fået fuld plade, kunne det muligvis være en præmie til dem eller sådan noget. Fysisk fremmøde. Helt i starten vil eleverne komme med en masse forskellige idéer til, hvordan bingopladen skal udføres, og hvilken opgave der skal være på den. Efterfølgende vil de så stemme om, hvad for nogle der er de bedste, og ud fra det vil de så vælge, hvad for nogle der skal være på bingopladen. Læreren eller en gruppe af eleverne vil derefter så lave selve bingopladen, og så kopiere en masse af dem og lægge dem ud til alle eleverne. Hver elev vil få hver især deres egen bingoplade. Læreren vil så derefter, at de alle har fået en bingoplade, lave grupper af cirka 3 personer, hvor de så skal konkurrere mod hinanden og se, hvem der enten kan få flest på deres bingoplade eller få fuld plade. Til allersidst vil der være en opsamling i klassen, hvor læreren så skal finde ud af, hvem der har fået bingo eller hvem der har fået allerflest på bingopladen. For eksempel, man kunne f.eks. have en lille præmie som en slikkepind eller en lille pose vingumbamser til vinderen.